Her har vi en retvinklet trekant med siderne A, B og C. Og den retvinkel i den her vinkel er 90 grader. Vi tager nu 4 ens trekanter, sætter dem så danner et kvadrat. Så danner siderne C for kvadraten i midten, der har arealet C i anden. Vi går nu over til vores tredje figur. Vi har nu taget de 4 trekanter her og flyttet dem over i en anden position, så de danner 2 nye kvadrater. Det vil betyde, at de 2 kvadrater, der nu er dannet, har arealerne A i anden og B i anden. Derfor må A i anden plus B i anden give C i anden, og dermed er Pythagoras sætning bevist. Nej, hov. For at vi skal bevise vores Pythagoras sætning her, så skal vi være sikre på, at det er et kvadrat, vi har med at gøre. Det ved vi kun ved, at vi plusser vinkel W og vinkel V. Det giver så 90 grader, kan vi se. Når vi ved, at det giver 90 grader, så kan vi derfor regne ud, at x også er 90 grader. Da det altid skal give 180 grader på en linje.